Mysterium fidei, mortem tuam annunciamus Domine, et tuam resurrectionem confitemur, donec venia. Jeg vil sige velkommen til Troens Mysterium, en podcast, hvor vi oftest er 4 konvertitter, der sammen går på opdagelse i den katolske kirkes tro. Undervejs på den opdagelsesrejse i troen, der er 2 af os taget til Silkeborg for at besøge Kirsten, som vil dele sin store viden og dele lidt ud af sit store kendskab til Hildegard af Bingen, en helgen, som ikke fylder meget i min daglige bevidsthed, men som jeg har hørt, at jeg skal lære at kende. Så det glæder jeg mig meget til at gøre. Du er ikke helt ueffen, når det kommer til Hildegard. Hun har haft en stor betydning for din konversion til den katolske kirke. Ja, det har hun faktisk. Ja. Det begyndte allerede i begyndelsen af 80'erne. Ja. Der var jeg en periode hjemmegående husmor og mor for mine 3 børn. Og der begyndte jeg så at gå på Åbent Universitet, fordi jeg savnede at få lidt mere ind i hovedet. Ja. Og der mødte jeg så Hildegards musik. Jeg har musik som hovedfag, skal jeg lige sige. Ja. Jeg mødte Hildegards musik, som jo er en sidegren, kan man sige, på den gregorianske sang, som man brugte i middelalderen og stadig bruger i den katolske kirke i dag. Og så begyndte jeg at ville skrive en afhandling om hendes musik, som jeg ville sammenligne med den gregorianske sang. Men efterhånden, som jeg studerede hendes manuskripter og alle hendes kommentarer til musikken, så gik det op for mig, at Hildegards musik, det er ikke kun musik, det er teologi. Og den teologi greb mig mere og mere. Så efterhånden så droppede jeg simpelthen mit musikprojekt og gav mig til at læse hendes teologi i stedet for. Og det betød, at jeg i 1992 konverterede og blev katolik. Det er jo en ikke ubetydelig effekt, hun har haft på dit liv. Nej. Og 92 var også året, hvor du skrev din første bog om Hildegard. Ja. Var det ikke det? Jo, jeg konverterede faktisk, mens jeg skrev den. Gyldendal havde bedt mig at skrive en bog om denne mystiker, for de havde en serie om sådan nogle hekse og altså mystiske personer i den gammeldags betydning. Og noget selskab at komme i for Hildegard. Ja, altså tænkte de, det lyder som om den der profet fra middelalderen, det kunne vi lige bruge. Ja. Og så bad de mig, de vidste ikke, hvad de indlod sig med. Så jeg skrev den der bog om Hildegard, som fik mig til at konvertere, og som er en meget katolsk bog. Heldigvis, det kunne de åbenbart ikke lige gennemskue. I hvert fald, så blev den udgivet alligevel. Perfekt. Ja. Det var den første af dine 3 bøger om Hildegard. Ja. Den ildfødte kraft fra 92. Ja, og så har jeg skrevet en i 1995, der hedder En basun for Guds mund, som er sådan en mere teologisk bog. Den første er sådan mere idehistorisk generelt. Ja. Og den anden, som sagt, lidt mere teologisk. Og så skrev jeg en i 1998 i samarbejde med Hans Jørgen Frederiksen, som er kunsthistoriker på Aarhus Universitet, som gik ud fra hendes billeder. For det specielle ved Hildegard, det er, at hun er den eneste profet og mystiker, jeg kender, som har malet de visioner, hun så. Ja. Samtidig med, at hun også selvfølgelig skrev alle de ord, hun hørte, og det er masser. Og for det tredje, så skrev hun også den musik ned, som hun hørte englene synge. Hun skrev den ned med noder, den slags noder, man nu havde dengang. Ja. Så hun er virkelig helt enestående i kirkehistorien, mener jeg. Ja, man kan tale om hende som mystiker. Ja. Og som profet. Ja. Og som kirkelærer. Ja. Og hvad ellers? Hvordan skal vi forstå Hildegard? Jamen, jeg tror, de 3 begreber dækker jo meget godt. Ja. Altså det at være mystiker og profet, det er 2 sider af samme sag, kan man sige. Eller man kan sige, en mystiker, det er en, som åbner sig for Gud. Det er sådan, at Gud berører ens inderste sjæl. Det gælder kun selve mystikeren. Men en profet, det er en, som får en speciel opgave af Gud med at gå ud og sige noget med hilsen fra Gud. Ja. Altså vi har for eksempel, det er tit ikke spor populært at blive profet,
Vi har for eksempel med Jonas, han skulle skælde dem på ud i Nineve, som levede et ugudeligt liv. Men det havde han ikke sporløst til. Han prøvede at slippe væk på alle mulige måder. Men til sidst så blev han jo så tvunget, blandt andet med den der historie med hvalfisken og så videre. Så det er profet, det er simpelthen noget, man bliver kaldet til af Gud, hvad enten man vil eller ej. Og det samme gælder jo Paulus. Han blev jo væltet af hesten og alt muligt. Så det er forskellen på en mystiker og en profet. En mystiker, der sidder og vender sig ind i sig selv, går ud i ørkenen og lukker sig inde med sig selv. Ja. Men som sagt, det er to sider af samme sag. Det er Gud, der taler igennem det her menneske. Og når hun så også blev ophøjet til kirkelærer, først i 1147 under pave Eugen den 3., et kirkemøde i Trier. Ja. Og bagefter, nu i 2012 under pave Benedikt, så er det, fordi hendes profetier er så afgørende for hele menneskeheden, så man dengang og nu igen kan se, hvor vigtigt det er, det hun siger. Sikke en introduktion til Hildegard af Bingen. Nu glæder mig til, at vi dykker ned i hendes liv sammen. Ja. Tusind tak, fordi at du bruger din tid på at være her. Jamen, tak, fordi du må komme og høre om hende. Det er da en stor fornøjelse, at der er nogen, der vil høre på det. Det vil jeg meget gerne. Ja. Jeg har den glæde at dele menighed med dig, Kirsten. Vi kommer begge to i kirken her i Silkeborg. Ja, og, så dejligt. Her har du tjent et år, mens du har boet her. Har levet et efterhånden ret langt liv som katolik. Ja, altså mit katolske liv går som sagt fra 92. Ja. Jeg må sige, jeg har jo altid haft en længsel i mig, lige fra jeg var ganske lille barn. Jeg blev født før 2. verdenskrig. Ja. Og lige fra lille barn, der har jeg haft en længsel og følt, at Gud var i naturen og var med mig hele tiden. Og det er det, som blev fejret af bordet, dengang jeg gik i en protestantiske kirke. Men det har jeg så genfundet hos Hildegard. Ja. Nu kommer vi til at tale dels om, hvornår er det lige Hildegard lever. Vi skal have placeret hende i historien. Ja. Derefter kommer vi til sådan at tale lidt om, hvad skete der i løbet af hendes liv. Og så skal vi tale om den betydning, hun har haft for kirken derefter. Ja. Altså hun blev født i 1098 i den rhinske højadel. Hendes forældre havde en borg ved Rhinen, lidt nord for Mainz. Hun blev født som nummer 10 barn. Og dengang var det skik og brug, at man gav tiende også af sine børn. Så Hildegard blev givet til kirken. Det vil sige, at hun kom i kloster, da hun var 7-8 år. Og det synes man jo i dag, at det lyder forfærdeligt. Ja, det lyder voldsomt. Sådan men faktisk så var hun meget lykkelig for sin barndom i klosteret. Hun kom ind i et stort munkekloster, og det lyder jo også mærkeligt, men der var et lille kvindeanneks i forbindelse med klosteret, som blev ledet af en ganske ung kvinde, Jutta von Sponheim, som blev som en mor for Hildegard. Ja. Og efterhånden kom der så også nogle flere, både piger og unge kvinder ind. Ja. Og der levede Hildegard så hele sit liv faktisk i det klosterfællesskab. Hun havde hele sit liv åbenbaringer, lige fra hun var helt lille. Og efterhånden så kunne jo Jutta godt se, at hun skulle have vejledning af en præst, så hun fik en vejleder og præst, Folmer hedder han, over fra munkeklosteret, som så blev hendes åndelige vejleder, også hendes lærer i latin og Davids salmer og hvad man ellers skal kunne. Og hun levede så stille og roligt der, men holdt alle sine åbenbaringer hemmelige. Hun har åbenbaringer hele tiden. Hvor tidligt var det, hun begyndte at få åbenbaringer? Jamen, det gjorde hun faktisk lige fra hun var helt spæd. Ja. Men det var sådan mærkeligt, nogen som ikke ligesom kom vor herre så meget ved. Det var noget med, at hun kunne se, hvis en ko var drægtig, så kunne hun se, hvordan kalven så ud og sådan noget. Det er i hvert fald det, der berettes om. Ja. Der er ikke skrevet så meget om det. Så. Men hun opdagede hurtigt, at de andre så ikke helt det samme. Lige præcis. Og så holdt du det hemmeligt. Så holdt du det hemmeligt, så blev hun jo generet over det og sådan noget. Men da vi så kommer helt frem til, da hun bliver over 40 år gammel, 41 år, der siger Gud til hende, nu skal hun altså åbenbare alt det, eller offentliggøre alt det, som hun får i sine åbenbaringer. For nu var der blevet til vældig store, voldsomme ting, som belyste den hellige skrift og menneskers liv i kirken og sådan nogle ting. Det hjalp hendes åndelige vejleder. Han har hele tiden, fra hun var helt ung, hjulpet med at nedskrive, hvad hun fik af åbenbaringer. Og nu gik han så til klosterets abbed,
det der store munkekloster, det var store benediktinerkloster, som lå der. Og så blev man enige om, at man skulle spørge kirken til råds. Så der blev holdt en synode, som blev holdt i 1147, som blev indkaldt af pave Eugen den 3. Og der var de store kirkefolk med dengang, for eksempel sådan en som Bernhard af Clairvaux. Han sad med til det møde der, og andre store samtidens kirkefolk, der var virkelig kapaciteter i kirken dengang. Og så blev det læst højt af Hildegards første åbenbaringsskrift, som hedder Scivias. Det betyder kend Guds veje. Der blev læst højt af det, og paven blev så begejstret, så han bad om at få lov selv at læse højt. Ja. Og det endte så med, at folk med Bernhard af Clairvaux i spidsen sagde, at det er sand åbenbaring. Okay. Det skal simpelthen blåstemples. Og det betød, at hun fra den tid altså blev ophøjet til kirkelærer og blev kaldt Prophetissa Teutonica. Som betyder? Det betød den tyske profet. Ja. Og så blev hun jo kendt over hele den kristne verden. Hun skrev en masse af sine åbenbaringer ned i 3 store visionsskrifter, altså teologiske skrifter. Kæmpestore, mange 100 sider hver. Og så har hun også skrevet mange 100 breve, 300-400 breve. Og hun har skrevet en naturlære. Hildegard tænker jo holistisk, som den katolske tro i det hele taget. Alt er i Guds varetægt. Så derfor er hun også interesseret i alt, hvad der sker i naturen. Ja. Så derfor har hun også skrevet bøger om naturlære, altså en bog, hun kalder Fysica, som ikke er en speciel fysik, men handler om alt det i den fysiske verden, og planter og dyr og sådan noget. Og så en stor lægebog, Causa et Curae, årsager til sygdomme, og hvordan man kurerer dem. Ja, jeg kan lige sige lidt om de værker der. De 3 teologiske værker, det er virkelig af højeste karat, og det er dem, jeg mest vil fortælle om lidt. Ja. De 2 naturvidenskabelige bøger er også interessante, men slet ikke på samme niveau som de teologiske. Og lægebogen Causa et Curae, som er en kæmpe mobbedreng, den er slet ikke overleveret fra hendes egen tid. Det ældste eksemplar er fra 1500-tallet. Af 15. århundrede, jeg kan ikke lige huske det, men i hvert fald flere 100 år senere end Hildegard. Det eneste i verden, og det ligger på Det Kongelige Bibliotek i København. Den sidder vi på. Den sidder vi på, ja. Og faktisk, nu kommer lige en parentes, den kan I klippe ud, hvis det er. I 1998, der fyldte Hildegard jo 800 år. Så en veninde og mig, vi 3 piger, vi fik lov til at låne Rundetårn i hele august måned i 98. Og vi fik organiseret at trykke kopier af billeder af Hildegards visionsbilleder her, op i kæmpe. Og så laver vi en udstilling i Rundetårn, i den der sal, der er ovenover Trinitatis Kirke. Ja. Den er udformet fuldstændig som et kirkerum. Den er bare ikke helt så høj som Trinitatis, men ellers er det med spidsbuer og alterplads og alt muligt. Og vi lånte den der et middelalderalter over fra Nationalmuseet. Det var godt nok af papmaché, men det illuderer vældig godt. Ja. Så hvad gæsterne ikke ved, har de ikke ondt af. Ja, præcis. Og der holdt vi så fødselsdag for Hildegard hele august måned. Med masser af foredrag og musik og alt muligt. Og brød med hendes opskrifter. Ja. Og i den periode, der kom der 60.000 mennesker. Hold da. Ham der bestemte Rundetårn, jeg ved ikke, han hed Jesper. Det kan jeg ikke huske. Men i hvert fald, han sagde, at der har aldrig været så mange på så kort tid. Så det viser jo den længsel, der er efter alt det Hildegard står for. Den der holistiske tænkning, ikke også? Ja, så mange lyttere kan vel ikke prale af i Troens Mysterium. Men tak fordi du også gider bruge tid på vores ydmyge podcast her. Ja, men altså, det kan jo blive sådan, det kan jo godt. Det kan være efter det her afsnit, så det kan kommer der 60.000 mennesker. Nå, og det er de der billeder, der er nogen af 30, og de gik jo så rundt som en udstilling, vandrede rundt i Danmark over 40 steder de første par år, også i Norge og Sverige. Ja. Så. Og det er billeder, som Hildegard har malet? Ja, det har hun. For at videregive nogle af de visioner, hun har fået? Ja, det er illustrationer af hendes visioner, og de er malet i hendes teologiske skrifter. Fordi det, hun ser i visioner, er så mærkeligt, at det er svært at forstå, hvis ikke man både får det med ord og billeder. Så derfor er det meget svært at læse Hildegard, hvis ikke man har billederne. Og se billederne uden at teksten, og uden at læse teksten,
Det er helt katastrofalt, for så er der ikke grænse for, hvad man kan få ud af det. Nå, men lige tilbage til Hildegards liv. Nu har jeg fortalt om hendes værker, og at hun blev ophøjet til kirkelærer. Hun boede jo der, som sagt, lige på ydersiden af det der mandskloster, benediktinerkloster på Disi-Bodenberg, ikke så langt fra Mainz og Frankfurt og Main. For øvrigt lige over for Rüdesheim, som de fleste kender. Eller ikke lige for, inden langt Narrefloden, 30 kilometer mod vest. Men efterhånden så blev hendes lille kvindeafdeling for lille, fordi hun blev jo kendt efter, hun blev ophøjet til kirkelærer. Ja. Og der myldrede ind med fornemme damer, som ville i kloster hos hende. Så da hun kommer frem til 1150, der er det her lille kloster på Disi-Bodenberg, den lille afdeling, den lille kvindeafdeling, den er blevet for lille. Og så fortæller Gud hende, at hun skal bygge et nyt kloster selv ude ved Rhinen, altså 30 km længere mod øst, ved Narrefloden. Der hvor floden Narre udmunder i Rhinen. Der ligger et bjerg, der hedder Rupertsberg. Og det gjorde hun så, og flyttede derud med sine nonner. Der var på det tidspunkt omkring 20, som levede den største fattigdom, og så i begyndelsen, og selv var med til at bygge kloster med deres bare hænder og sådan noget. Men i hvert fald meget hurtigt, så efter hun blev kendt som kirkelærer, så myldrede det ind med folk, der ville i kloster med hende. Så allerede i 1165, der var det kloster også ved at blive for lille, og det har været kæmpestort. Jeg har nogle billeder af det, viser enorme bygninger. Der har været mindst op mod 100 nonner der. Og det var meget moderne efter tidens forhold med rindende vand, sådan i arbejdslokalerne og sådan noget. Men det var altså blevet for lille, og så fik hun overdraget et andet kloster, et nedlagt augustinerkloster på den anden side af Rhinen, der lige op ovenover, hvor Rüdesheim ligger, i en lille landsby, der hedder Eibingen. Og der byggede hun et kloster mere, og så resten af sit liv, der rejste hun frem og tilbage over Rhinen, sejlede frem og tilbage 2 gange om ugen for at være abbedisse for begge klostrene. Og jeg skal lige sige, der var hun bygget nummer 2 kloster, der ovenover Rüdesheim. Der har det ligget lige siden, og det er blevet moderniseret lidt og genopført igen nu. Og nu er der et stort levende benediktiner nonnekloster der, som jeg har været besøgt mange gange. Ja. Så. Og det er rigtigt forstået, det er benediktinerklostre alle sammen. Ja. Jeg ved ikke så meget om benediktinerne ude. Jeg har hørt ora et labora, bed og arbejde. Ja, det er deres smalsprog, ja. Ja, ikke? Men kan du sige lidt mere, hvad vil det sige, at de er benediktiner? Altså, hvad fylder i deres spiritualitet? Deres spiritualitet er især fokuseret på tidebønnerne, som de synger med de gregorianske melodier, altså Davids salmer. Det er sådan meget intellektuel orden. De læser også rigtig meget og skriver meget. Men ellers er det jo, som du siger, ora et labora, også fysisk arbejde. Benedikt har jo omkring år 529, altså en hellig Benedikt i Nursia. Han skrev i 529 en munkeregel, som er blevet så udbredt, så jeg tror, de fleste ordener, selvom de ikke er benediktiner, så lever de mere eller mindre efter den. Jeg har også den liggende i adskillige eksemplarer. Men som sagt, det er mest, altså bønnen og arbejde, det er ligesom det vigtige. Og så et aktivt bønsliv, der med det, man sidder ikke sådan og mediterer, som man gør hos karmelitterne for eksempel. Det er sådan mere udadvendt, aktivt, mere intellektuelt, hvordan det er sådan mere indadvendt, kontemplativt. Og så går de vældig meget ud af kunst og musik. Så det er også derfor, at jeg blev så som musikfaglig, så var jeg så interesseret i det. Det var det, der startede med. Ja. Nu begyndte kronologien lige, og jeg havde lidt svært ved lige at følge med. Hvor gammel var hellige Hildegard? Hun var selvfølgelig ikke endnu helgengrød på det tidspunkt. Men hvor gammel var hun, da hun blev ophøjet til kirkelærer i sin levetid? Jamen, der var hun, det var 1147, der var 49 år. 49 år? Ja. Og i live, og så blive ophøjet til kirkelærer. Ja. Det er noget af en titel at få givet som 49 år, ja. Nu brugte de heller ikke det ord. Nej, og så derfor ved jeg ikke helt, om det ligger det samme i det. Og det gør det jo helt sikkert ikke. Men i hvert fald, altså de kaldte hende profetissa Teutonica, og hun fik blåstempel fra paven og synoden, og det er ligesom det handler om. Ja, nemlig.
Fordi fra der blev hun udbredt over hele kristenheden, og det er lige fra Island til Grækenland og Danmark. Så der ligger også breve fra hende på, er det Esrum Kloster? Jeg kan ikke lige huske, hvor det er. Det tror jeg. Ja. Et eller andet kloster i Danmark i hvert fald. Så. Det var en helt vild kontakt, hun har haft. Fuldstændig. På tværs af Europa. Ja, og alle højre herrer spurgte hende til råds. Både paver og 4 på stribe, altså. Og konger forskellige steder rundt om. Og hun korresponderede med, som sagt, med Bernhard af Clairvaux og så videre. Så. Jamen, spørgsmålet er, om det næste, vi skal, det ikke er at springe ned i hendes teologiske værker. Jo, måske, ja, inden vi går ned i teologien, om jeg lige skal sige generelt om hendes værker. Altså lige nævne det der med, at lægehåndbogen, at den er altså ikke så pålidelig som det andet. Altså, det synes jeg er nødvendigt, fordi der er så mange, der sætter den over alt. Blandt andet i Tyskland, hvor de driver stor handel på hendes teologi, altså slutter urtekram. Jo. Hvad er det for en status, der har i Tyskland, siger du? Jamen, sådan nærmest New Age, ikke? Altså en alternativ. Okay. Ja, sådan i alternativ behandling, der er der folk, der læner sig op af hendes. Ja, lige præcis. Lige præcis. Ja, der bliver hun vist taget til gidsel af nogen, hun ikke har lyst til at blive taget til gidsel af. Ja, det tror jeg. Men igen, jeg har ikke meget forstand på det, for jeg hele tiden ligesom holdt mig for afstand af det. Og da jeg så fik at vide det der med, at hendes lægebog, den er slet ikke bevaret fra hendes egen tid. Og i hvert fald så ved jeg, at der i lægebogen står nogle ting, som hun aldrig ville have godkendt. For eksempel noget med den der urte, der ligner et menneske. En rod, der ligner et menneske. Og det er jeg slet ikke. Nej, det er lige i hvert fald verden til, at jeg kan svare dig på, hvad det er. Der er sikkert nogle lyttere, som vil sige, det er det her. Jamen, det er jo det. Lad os springe det helt over, men altså, Gensing, og det er sådan en trolddomsurt. Aha, okay. Og det tager hun skarpt afstand fra. Okay. Så. Men er det generelt sådan, at man har hendes teologiske værker, som går helt tilbage? Ja, det er helt oplagt. Endda er flere eksemplarer, og de bevaret fra hendes eget og kloster, med billeder og det hele. Ja. Okay, så. Det er meget mere troværdigt. Så. Ja, jamen det er det i hvert fald. Ja, der er en frygtelig historie med, at nogle af de vigtigste blev stjålet under 2. verdenskrig. Men altså, man fik dem tilbage igen. Nu har vi været igennem nogle af de biografiske elementer omkring Hildegard af Bingens liv. Ja. Vi har talt lidt om sådan, hvilken skikkelse hun er, og hvordan hun blev set i sin samtid og i sin eftertid. Ja. Og efter en kort pause, så vil vi vende vores blik mod hendes teologiske værker. Ja. Og hvad hun har at lære os om vores tro. Velkommen tilbage efter en pause. Ja, tak. Ja. Nu har vi fået en biografisk forståelse af, hvem Hildegard af Bingen var. Nu skal vi til at kigge mod hendes teologi, eller hendes teologiske værker. Ja, og det er jo det absolut vigtigste af det, hun har lavet. Og jeg håber sådan, at du vil fortælle os om hendes 3 store teologiske værker. Og så vi måske bagefter kan dykke ned i et par af de her visioner, som hun har malet. Ja. Og der bliver vi jo udfordret, når vi kommer dertil, af det her med, at det her er en podcast. Altså, det er kun lyd. Yes. Og det vi skal tale om, det er malerier, der afbilleder syn, som Hildegard havde. Det er svært at tale om malerier på lyd. Ja, men vi gør vores bedste. Ja. Og så vil vi øve på Facebook og måske Spotify, hvis vi kan få teknikken til at virke. Måske også YouTube, hvis vi kan få teknikken til at virke. Læg billederne op, så de kører parallelt med lyden her. Så kan man følge lidt med. Ja. Men ellers så vil vi prøve at tale så levende om de her billeder, som vi kan. Så man kan få noget ud af det, selvom man lytter og ikke ser. Ja. Det prøver vi. Det prøver vi. Men vil du ikke starte med at fortælle os lidt om Hildegards 3 teologiske værker? Det er jo det vigtigste, hun har skrevet. Det er de teologiske værker. 3 kæmpe store moppedrenge. Alt sammen på latin selvfølgelig. Det første værk, hun skrev, og som gjorde, at hun blev godkendt som kirkelærer, det kaldte hun Scivias, eller Scivias. Det kommer det latinske ord Scio, jeg ved, og Vias, veje. Kend Guds veje. Så det er Guds vejvisning til det kristne folk. Og det er det værk, som er fyldt med hendes billeder af de visioner, hun har set. Aha. De er samlet i Scivias. De allerfleste, ja. Okay, ja.
Så kommer nummer 2 værk, det hedder Liber Vita Meritorum. Det betyder det fortjenstfulde liv. Og det vil man i dag kalde en stor etik, hvor dyder og laster kæmper imod hinanden. Ja. Den er også utrolig spændende, men der er ingen illustrationer i den. Og det 3. værk hedder Liber Divinorum Operum. Det betyder bogen om Guds skaberværker, om de guddommelige skaberværker. Og det er ligesom også en beskrivelse af hele verdens, hele frelseshistorien, men på et mere kosmisk plan, kan man sige. Der er også nogle illustrationer i det. På et kosmisk plan, siger du? Ja, hun inddrager ligesom hele kosmos i det. Og det andet er sådan lidt mere jordnært. Ja. At det er svært at sige, fordi det er himmelske visioner på bogstaveligt. Altså det er. Men de er sådan mere omfattende. Og i øvrigt illustrationerne i det sidste værk, Liber Divinorum Operum, dem har hun ikke selv lavet. For det blev først illustreret nogle årtier efter hendes død. Aha. De ligger på et bibliotek i Italien og er blevet illustreret dernede, så de er lidt mere naturalistiske. Ja. De billeder, hun selv har malet, eller har ladet male i sit eget kloster på Rupertsberg, de er virkelig meget mystiske i ordets egentlige forstand. Hvis ikke man har hendes tekst ved siden af, så kan man overhovedet ikke begribe, hvad det skal forestille. Det er virkelig meget mærkelige. Ja. Og det er dem, jeg vil nu fortælle lidt om. Fordi det er det første værk, jeg vil fortælle lidt om, det er nemlig frelseshistorien, simpelthen, fra begyndelsen til ende. Ja. Som er fordelt på flere værker? Nej, det står alt sammen i Scivias. Ja. Som sagt, nummer 2 værk, det er en etik. Men det 3. er også en slags frelseshistorie, men bare på ligesom lidt mere kosmisk niveau. Ja. Men nu får I først noget om frelseshistorien ud fra Scivias. Ja. Men jeg vil starte med at beskrive et billede, som hun har, eller som der er blevet malet i hendes bog Liber Divinorum Operum. Ja. Det er malet efter hendes beskrivelse, altså nogle år efter hendes død. Så det billede har hun faktisk ikke selv malet, men det passer præcis det, der står i teksten. Men altså hun begynder forfra i sit værk Scivias, begynder hun at beskrive verdens skabelse. Men der vil jeg bruge hendes billede fra Liber Divinorum Operum, fordi det er mere altomfattende, men teksten passer. Billedet forestiller Gud, den treenige Gud. Man ser Gud Faders hoved som en gammel mand med et skæg, og hans hoved sprænger den firkantede billedramme, fordi den firkanten beskriver den fysiske, menneskelige verden, og Gud Fader er transcendent, han overskrider den. Så hans hoved sprænger den firkantede billedramme. Men nedenunder hans hoved, der ser vi søndens hoved, Kristi hoved. Han har en kongekrone på, og han befinder sig inden for den firkantede ramme, for han blev menneske af kød og blod i den menneskelige virkelighed. Han er samtidig fuldstændig rød, og det betyder 2 ting. Den røde farve symboliserer både lidelse og kærlighed, og Kristus er jo begge dele. At det er Kristus, kan man se allernederst i billedet, for der er hans 2 bare fødder skildret, og den ene har et navlegab i venstre fod. Og så kun i den venstre, fordi det er den menneskelige side. Han er jo både Gud og menneske. Og det skildrer man i middelalderen på, at sige, den venstre side, det er så mennesket, og den højre side, det er Gud. Den røde Kristusfigur er kæmpestor. Den holder hele universet i sine arme. Det er en kæmpestor cirkel, som han holder i sine arme. Inderst i midten cirklen ser man jordkuglen. Dengang vidste man godt, at det var en kugle. Det var først senere, man troede, det var en flad pandekage. Det er sjovt. Ja, dengang vidste man godt, det var en kugle, det ptolemæiske solsystem. Udenom at ser man de forskellige lag af luft og æter, og hvad man ellers sådan har udenom. Og yderst over himlene, der er så en rand af de øverste himle, som er en hvid rand, stjernehimlen. Og ovenover den, der har vi vandet ovenover himlene, som der også står om i Davids salmer. Alt som sagt fattet ind i en stor cirkel. Midt i hele denne store cirkel, der står det nyskabte menneske, kæmpestort, og rækker ud med sine arme helt ud til den yderste stjernehimmel, og hovedet og fødderne også til den yderste stjernehimmel. Det, der så er fantastisk ved det her billede, at
den treenige Gud, der ser man jo ikke den tredje person, Helligånden, som en person. Man ser den som en kærlighedsstrøm, der kommer ud fra faderen gennem søndens mund og gennemvæver hele dette skabte univers. Som et blodomløb, der gennemvæver det hele. Det er kærlighedens blodomløb. Den ildfyldte kraft, som Hildegard kalder det. For kærligheden er jo en kraft, en skabende kraft. Det er netop kærligheden mellem faderen og sønnen, som er en fantastisk kraft, som skaber det hele. Og det skabende kærlighedsblodomløb, det gennemstrømmer hele skaberværket. Og meningen var så, at det skulle blive ved med at gøre det. Det er det, der holder alt i live. Det synes jeg er en virkelig god beskrivelse. Nu snyder jeg jo i forhold til den seer, der ikke har set billedet. Den lytter, der som ikke har set billedet. Men jeg prøver på, mens du fortæller, Kirsten, ikke at se på billedet. Men jeg synes, det er en virkelig god beskrivelse. Det var godt. Det er også noget, der åbner billedet op for mig, fordi pludselig kan jeg forstå dybderne i det, jeg så før. Nu ved du, hvorfor min bog hedder Den ildfyldte kraft. Ja. Pludselig springer titlerne også til liv. Jamen, det var det. Så. En virkelig fin opbildning af Helligånden. Som en kraft, som en, uden en strøm. Ja, som ikke netop er en strøm, som ikke har sit eget hoved, ligesom faderen og sønnen. Nej, nemlig. Det er simpelthen kærligheden mellem faderen og sønnen. Ja. Og Hildegard siger jo også, at Gud skabte verden af kærlighed. Andre samtidig og nyere teologer siger, at Gud skabte verden af intet. Ja. Der er en uendelig forskel. Gud skabte verden af kærlighed. Han ville gerne nogen, der lignede ham, som han kunne lege med. Så derfor skabte han mennesket i sit billede. Og han skabte det netop i sit billede, fordi han ville, at mennesket skulle være med til at passe på den nye skaberværk. Ja. Skulle være hans hjælper, hans højre hånd, ved den, der havde ansvaret for hele skaberværket. Hildegard hører Gud sige, jeg, den højeste og ildfyldte kraft, jeg har tændt hver gnist af liv, og intet dødeligt udgår fra mig. Jeg råder over livet. Med min visdom omspænder jeg jordens kreds, for med visdom har jeg ordnet universet. Jeg tænder markernes skønhed. Jeg lyser i vandene og brænder i sol, måne og stjerner. Med hvert åndepust vækker jeg alt til liv med en usynlig kraft, der opretholder alt. Og således hviler jeg skjult i hele virkeligheden, som den ildfyldte kraft. Jeg er livets liv, og død findes ikke i mig, for jeg er livet. Jeg er liv i evighed. Gud i tredobbelt kraft, stadig i bevægelse og stadig skabende. For evigheden kaldes faderen, ordet, sønnen, og det åndedrag, som forbinder dem, Helligånden. Det er en smuk beskrivelse. Ja, det er direkte Hildegards citat. Guds søn, der blev menneske, er Guds kys til menneskeheden, siger Hildegard. Og hun hører Gud sige, med min mund har jeg kysset mit skaberværk, den skabning, som jeg formede af jordens ler. Så Kristus er centrum i verden. Han er fornuften og skønheden i skaberværket. En virkelig smuk forkyndelse. Det giver mening for mig, at det gjorde indtryk på dig, da du stødte ind i Hildegard. Ja, ikke også? Ja. Det er meget helstøbt måde at tale om skaberværket på. Ja, det var det. Ja, så går vi videre til næste billede. Ja. Og der er et billede til selve syndefaldet, men det er ikke det, vi taler om her. Nu taler vi om konsekvenserne af syndefaldet. Ja. For Hildegards vision af selve syndefaldet viser, hvordan Adam vender ryggen til Gud, vender sig på tværs af hele skaberordenen og vil ikke deltage i Guds skaberværk og kærlighed. Ja. Og dermed kommer alt det onde ind i verden. Og det er så lidt afbildet i det næste billede. Og det kan man så se i det næste illustration, hvor man igen ser universet denne gang som ægformet. Ikke mere en fuldendt cirkel, men ægformet. Inderst ser vi igen jordkuglen med de 4 elementer, men vi ser kun de 4 elementer i vildt slagsmål. Man ser ikke noget af det, der er på jorden. Udenom ser vi også alle luftlagene i vild uorden. Alleryderst er Guds kærligheds ild, den der stadig holder sammen på det hele.
Men indenfor er der kommet en sort satansild, som spyrer alt muligt afskyeligt ondt og grusomt ind i menneskenes verden. Men Gud har stadig det hele i sin kærlighedsfavn, og han har allerede sin frelsesplan klar. For man kan se øverst oppe i æggets top, i kærlighedsilden, som betyder Gud, der ser man en stor rød sol. Det ligner en julestjerne. Men Hildegard skriver, det er en sol, men den skal betyde, at Kristus vil komme. Altså Gud har sin frelsesplan lige fra begyndelsen. Ovenover ser hun 3 små stjerner, det er nogle af profeterne fra det gamle testamente. Men Gud har sin frelsesplan klar. Hildegard skriver selv om den her vision. Jeg så en mægtig stor mørk ting, altså universet, ligesom et æg, der spidsede til for oven. Det yderste lag var en lysende ild, og i denne ild strålede en rød sol så stor, at hele verdensbygningen blev oplyst af den. Men under den lysende ild så jeg en mørk ild, så forfærdelig, at jeg ikke kunne udholde at se på den. Den rystede hele verdensbygningen med torden og uvejrsstorme, og en hagl af store og små, meget spidse sten. Nu fortolker jeg det lidt. Den lysende ild betyder Guds kærlighed, der omfavner hele universet som en mors arme. Og nedenunder den lysende ild ser hun Satans sorte ild, som fylder verden med alt det onde. Og i midten af kosmos ser hun jordkuglen, bestående af de 4 elementer, luft, ild, jord og vand. Men syndefaldet har bragt elementerne i vildt oprør. Og så skriver Hildegard noget af det, som vi virkelig lægger mærke til i vores tid. Elementerne bliver bragt i oprør fra øverst til nederst på grund af menneskelige ugerninger. Du hører dem råbe med vilde skrig til deres skaber. Du hører dem ikke klage på menneskers vis, men i stedet med alle andre tegn på deres undertrykkelse. De overskrider jo den bane, som deres skaber har sat dem i, ved deres naturstridige kredsløb, som er bragt i kaos af menneskens synder. De klager sig over, at de ikke kan følge deres bane og fuldende deres naturlige funktioner, sådan som der er pålagt dem af Gud, fordi de af menneskenes ugerninger bliver bragt ud af naturens orden. Du hører halvkvalte og fordrejede skrig af hunger efter retfærdighed, og stanken breder sig. Så allerede dengang kunne hun se, at menneskenes grådighed og egoisme ødelægger både dem selv og hele naturen. Vi mærker også selv, at der er mange, der taler om naturen, og hvordan vi påvirker naturen i dag. Her de seneste, jeg ved ikke, årtier, er det jo fyldt rigtig meget. Ja. Men faktisk det er meget stærkt, at Hildegard, hun siger, det har faktisk også noget med Gud at gøre, det har også noget med det. vores forhold til synd at gøre. Altså det er ikke bare mekanik, hvordan vi behandler naturen. Nej. At det er faktisk, det er lidt dybere. Ja, det. Fordi man har jo glemt, både dengang, det hun skælder ud over, men også i dag, at naturen er hellig, at alt er helligt. Alt skal være helligt. Og det er jo derfor, at Gud viser hende denne her vision. At når man ødelægger skaberværket, som er helligt, så ødelægger man det hele, også for sig selv. Ja. Lægger også mærke til, og vi får lagt de her billeder op, men den her ild rundt om ægget, at det kunne være nysgerrig på at spørge dig om, at den bryder jo også rammen op i toppen. Ja. Lidt ligesom med vores første billede. Om der er en pointe i det, at om det er den transcendente Gud, som kommer ind, eller hvordan man skal... Det er det altid, når hun springer rammen. Altså det er helt fast, altså fordi... altså... De har jo deres helt faste symboler i middelalderen, altså firkanten og firtallet og så videre. Det betyder simpelthen det jordiske og fysiske. Okay. Og cirklen er modsat det evige, guddommelige og så videre, ikke? Okay. Så når ilden der sprænger den firkantede ramme, så betyder det jo, at Gud overskrider den fysiske, menneskelige virkelighed. Og omkranser den i sin kærlighed, på trods af al uordenen. Ja, nemlig.
Det er der faktisk noget meget håbefuldt over, synes jeg, at det er rigtigt nok, at der er den her satans sorte ild, men fordi den guddommelige ild er ligesom, nu er det bare mig, der fortolker videre på det her, men på noget ubegrænset, altså fordi der kan altid komme mere ude for rammen og ind, at der er ikke et låg på. Men det er jo netop fordelen med billederne, at de siger meget mere end ord. Ja. Det gør de virkelig. Så det tror jeg, hun vil blåstemple den fortælling. Jamen, det er jeg da glad for. Ellers så må jeg spørge hende, hvis jeg kommer helt hjem en dag. Jamen, det var det. Jeg tror, hun sidder og morer sig. Ja, sikkert. Ja, men som sagt, Gud har en plan, og det har han lige fra begyndelsen. En frelsesplan. En glidende overgang til det tredje billede, måske. Nemlig. Ja. Hvad skal vi til nu? Ja, nu skal vi til frelseshistoriens vendepunkt. For Gud har jo styr på det hele. Når Adam ødelagde det hele, så må der komme en ny Adam, som kan gøre alt godt igen. Og det gør der. Hun har en vision, som hun selv kalder forløseren. Først beskriver jeg billedet. Som sagt, det illustrerer frelseshistoriens vendepunkt. Så her ser Hildegard det hele forfra. Først ser hun skabelsen. Igen, vi har en firkant, der ligesom betegner den menneskelige verden, ikke? Men så har vi skabelsen, som hun igen ser den treenige Gud som en cirkel, den fuldendte og evige form. En cirkel, der bryder den firkantede ramme. Gud er treenig, og det skildrer hun her, som mange andre steder, med den gyldne farve, cirklens grundfarve, det er Gud Fader. Midten, det er Kristus. Den blå cirkel i midten, den er blå, fordi det betyder barmhjertighed. Jesus er Guds barmhjertighed. Og Helligånden ser hun igen som en ildfyldt kraft, som en strømmende ild, en ildstrøm, der roterer rundt både i faderens og søndens del af cirklen. Det er den treenige Gud i evigheden, derfor en cirkel. Men nu begynder skabelsen. Ja, man kan starte med at sige, hvis man følger med og ser på et billede, så er det den her cirkel, der er øverst på billedet. Ja, ikke? Jo. Ja, det er godt, du siger det. Ja. Fordi nu skal vi til den midterste del af billedet, hvor der først kommer en mørk cirkel, og så sker der noget mærkeligt. Så sker skabelsen nemlig en gang til. Hun ser Big Bang en gang til. Hun ser, hvordan Helligåndsknisten springer ned i det mørke moderskød, som er nedenunder den guddommelige treenighed. Den springer 6 gange, og det er så de 6 skabelsesdage. Der er så tegnet 6 små cirkler, hvor der vises, hvad der skabes de pågældende 6 skabelsesdage. Og 7. gang, den så springer den her Helligåndsknist, så springer den helt ned i bunden, og der ligger en lille klump ler, som nu rejser sig op og bliver til Adam. Og nu rejser Adam sig op og kommer op i himlen. Og der kan man se op ved siden af treenighedssymbolet. Der er jo nu kommet en hvid blomst ud på cirklen, som den rækker til Adam, som er ung og smuk, hvid og uskyldig, har krøllet mørkt hår. Han snuser til blomsten, den symboliserer Guds kærlighed. Men hvad gør Adam? Han snuser til den med sit intellekt, men han vil ikke kysse den med sin mund eller tage på den med sine hænder. Han vil ikke elske den og lade den få konsekvenser for sine handlinger. Så det svarer til syndefaldet. Syndefaldet bliver jo skildret på mange forskellige måder. Det betyder så, at nu falder Adam ned i synd og død. Og det er så kommer der en rød skikkelse, som ligger i bunden af den mørke syndeflod, der er kommet frem i mellemtiden. Nu er han rød, og denne gang betyder den røde farve lidelse. Man kan se, at skelettet træder frem på ham. Han har også fået hvidt hår og skæg. Der ligger han ubevægelig i tusindvis af år og kan ikke selv komme op. Det er verden efter syndefaldet. Men så sker miraklet igen. Nederst i billedet, lige inden for rammen, der stiger en morgenrød op, som fuldstændig spejler treenighedens farver øverst op i billedet. En halvcirkel, som befinder sig kun inden for den firkantede ramme, så det er altså kun en halvcirkel.
Den symboliserer Jomfru Maria, der er ren og uskyldig, derfor spejler hun treenighedens farver. Men som sagt, kun menneske, og derfor inden for den firkantede ramme. Men nu springer Helligåndsgnisten igen, og det er så bebudelsen for Gabriel og til Jomfru Maria, og hun undfanger Jesus, som nu går frem som det der gyldne menneske, der går frem af Jomfru Marias moderskød, og går ind i mørket, hvor han kæmper imod alt det onde langfredag og påskenatten, hvor han går ind i dødsriget, tager Adam i hånden og rejser ham op, så han selv kan gå ud igen, genfødt til et nyt liv i Kristus. Og det er så det, der sker i vores dåb, og gør, at vi kan gå fremad i et nyt liv, frem imod frelsen. Det lyder som et meget komplekst billede og rigt billede. Ja, og nu fik jeg ikke læst det sidste, jeg kom til bare at referere det. Var det klart nok? Vi vil gerne høre det. Skal jeg prøve at læse det, fordi det meget gerne. Ja, jeg læser lige, hvad Hildegard selv skriver, hvordan hun selv beskriver Adams fald. Altså efter at skabelsen af Adam er foregået, og han er kommet op i paradiset, hvid og ung og smuk og syndfri, så skriver Hildegard, efter at det var sket, rakte den milde flamme mennesket en blændende hvid blomst, som var hæftet på flammen som dugdråben på et græsstrå. Mennesket indåndede duften med sin næse, men rørte ikke blomsten med sin mund eller sine hænder. I stedet vendte det sig bort og styrtede ned i uigennemtrængeligt mørke, hvor det lå bevidstløs og ikke selv kunne komme op. Og Hildegard skriver så videre. Han har revet hele skaberværket med sig i undergangen, for hun skriver, og mørket bredte sig over hele luftkuglen. Men så er det jo, at vi kommer til vendepunktet. Undfangelsen, hvor englen Gabriel kommer til Jomfru Maria. Hun ser morgenrøden stige frem nederst i billedet som et jordisk spejl af treenigheden. Det er Jomfru Maria, lysende og uplettet i syndefaldets mørke. Og igen springer Helligåndens gnist ligesom i den første skabelse. Det er bebudelsen, hvor Helligånden overskygger Jomfru Maria. Og den nye Adam, Kristus, fødes som lysmenneske, som Hildegard kalder ham. Og Hildegard ser Kristi vældige kamp imod mørket i langfredag og påskenat. Hans endegyldige sejr i opstandelsen, hvor han tager den gamle Adam ved hånden, genrejser ham, så han selv kan gå ud af mørket. Mennesket har fået livet tilbage. Han er blevet befriet fra slaveriet under arvesynden. Han er blevet genfødt til et nyt liv i Kristus her i verden, og har fået løfte om det evige liv med Gud. Det er meget fint med den her afbildning af Maria nederst i billedet. Ja, ikke også? Jo, fordi jeg ville jo umiddelbart, den gamle protestant i mig, ville jo tænke, nybrud, det er da vist Jesus, var. Det er da vist Jesus og ikke Maria. Men det er meget fint, at den her halvcirkel netop ikke bryder rammen, som Gud ellers ville gøre. Nej, det var det. Det synes jeg er en virkelig fin symbolik af, at der kommer et Gud skænker et nybrud igennem Maria, som er Kristus. Ja. Og at Maria er en væsentlig del af det. Men Maria er skabning, ikke Gud. Nemlig. Kristus, han springer rammen. Det gør Maria ikke. Nej. Det synes jeg er ret fin afbildning af både det storslåede ved Maria, i det hun afspejler Guds farver og form i billedet her. Ja. Men samtidig også de jordiske Maria ved, at hun er inden for den kun, så at sige, menneske. Ja, inden for den firkantede ramme. Hun er inden for det skabte. Ja. Det minder mig om noget, jeg har lært om ikoner. No. At jeg har også lært det her, men når man skriver ikoner, ja, det er rigtigt. At der er mange ikoner, hvor Kristus han er afbildet med blå og rød. Rød inderst, hvis jeg husker rigtigt, for at afbilde den guddommelige natur, og så blå, fordi han har påtaget sig den menneskelige natur. Nå, det vidste jeg ikke. Ja, og så har jeg så en ikon derhjemme med Maria, hvor det er omvendt. Hun har den blå inderst, og så den røde ligesom på som kappe. Nej, hvor spændende. Og jeg har ikke slået det her efter, men en ven, jeg stoler på, har fortalt mig, at der er det, fordi logikken er omvendt, at hun er et menneske, som så at sige påtager sig Helligånden som dragt. Ja. Og så, var det fint. Og det synes jeg var meget smukt. Meget spændende, det må du nok sige. Ja.
Jamen, der ligger så meget alt det der med ikoner, men det ved jeg alt for lidt om. Ja, jeg vil også selv gerne lære mere. Ja. Det kan være, det er en idé til en ny podcast engang. Det er jo mere de ortodokse speciale med det der. Jo. Nå, men det var forløseren. Vi har nu været forbi 3 billeder, og vi tager simpelthen 2 mere, for at komme ikke igennem hele frelseshistorien, men igennem væsentlige punkter på frelseshistorien. Ja. Kan vi sige det sådan? Det prøver vi. Ja. Og vi vender os mod et billede, som... Er det også Hildegard, der afbilder en vision, hun har haft? Eller hvordan skal vi forstå det her billede? Det er simpelthen Hildegard, der har malet det, hun så i visionen. Ja. Og det forestiller eukaristien, altså nadveren. Ja. Og hun ser, hvad der sker både på det fysiske, menneskelige plan og på det guddommelige plan. Først ser hun i billedet, underst i billedet, er der et alterbord. Og på det står der alterkalk og patene. Og hun ser også en præst gå hen til alterbordet, men han er nu ikke kommet med på billedet. I stedet for står Jomfru Maria ved alterbordet. Billedet er i 2 etager. I den øverste etage, der ser man Kristus hænge på korset. Og man ser, hvordan kirken står ved korsets fod, holdende en kalk eller en patene i sine hænder. Du siger, at kirken står ved korsets fod. Ja, det er fordi, det er en gylden kvindeskikkelse, der står der. I den historiske virkelighed, der var det Jomfru Maria, der stod ved korsets fod. Men Jomfru Maria og kirken bliver efterhånden smeltet sammen, sådan at Maria symboliserer hele kirken. Ja. Moren til hele menneskeheden. Og her ser Hildegard så altså denne symbolske moderskikkelse, som er kirken, stå ved korsets fod og tage imod blod og vand, som kommer ud af Jesus side, efter han er blevet stukket med en lanse. Og det er så blod til eukaristien og vandet til dåben. Ja. Så det er, hvad hun ser, en guddommelig virkelighed. I den nederste halvdel af billedet ser man så, hvordan Kristus i det præsten siger de forvandlende ord, dette er Kristi legeme. Hvordan han stiger ned på alterbordet, og pludselig er han til stede i hele sin virkelighed. Både ved fødslen i stallen i Bethlehem, ved korsfæstelsen, ved nedtagelsen af korset og ved gravlæggelsen. Han er til stede i alle skikkelser. Samtidig med, at han er den opstandne. Ja, der er ligesom 4 små cirkler i det nederste halvdel med de her begivenheder, du nævner. Ja. Hvor man kan se, hvad der sker der. Ja. Det er en afbildning af, hvad der konkret sker på det jordiske plan ved eukaristien. Ja, lige præcis. Og så en afbildning af, hvad sker der i den himmelske virkelighed, når eukaristien fejres. Hildegard hører faderen sige, at ligesom han dengang på Herodes' tid lod Jesu menneskelegeme fødes af Jomfru Maria, således fødes det også nu hvert øjeblik af kirken. Og ligesom Jesus dengang døde, blev lagt i graven, opstod og opfor til himlen, sådan gør han det også nu, hver gang der holdes nadver. Det er de 4 små cirkler, man ser i billedet. Og det betyder, at Jesus hele tiden er hos Gud, men samtidig også i sin kirke, og i hvert eneste menneske, som modtager nadverens sakramente. Hemmeligheden, mysteriet, ligger i, at Gud virkelig forvandler brød og vin til Jesu legeme og blod, så at vi rent fysisk kan spise og drikke det. Og dermed forenes vi med ham, og vi får del i hans guddom. Præsten siger faktisk, i det han blander vandet og vinen i forbindelse med alterbønnen, som vandet blandes med vinen, forener Kristus os med sin guddom. Så i det vi modtager Jesu legeme og blod, så bliver vi et med ham, guddommeligt gjort. Hildegard hører Gud Fader sige, når offret af brød og vin til hukommelse af min søn bringes på det indviede alter, så forvandler jeg, den almægtige, det til min enbårnes legeme og blod. Da min søn boede hos menneskene på jorden, var han også hos mig i himlen. Nu bliver han hos mig i himlen, men er samtidig
i alterets sakramente, også hos menneskene på jorden. Så det er virkelig kernen i troens mysterium. Titlen på billedet her. Brudegaven. Der står brudegaven. Er det en titel, Hildegard? Ja, det er det, fordi kirken er jo Kristi brud. Ja. Og hun står ved korsets fod og modtager gaven af sin brudgom. Ja. Og gaven er i hans af vand og blod af hans side. Ikke? Ja. Som hun så kan give videre til sine børn i eukaristien. Ja, gaven er vel ham selv. Han Ja, dør altså det, for sin brud, og lægger sit liv ned for sin brud. Ja, præcis. Og så vand og blod, altså dåbsvand og eukaristiens blod. Det er så det fysiske, som repræsenterer ham, men som gør, at vi bliver et med ham, når vi modtager det. Ja. Det er meget smukt. Blev gjort opmærksom på, jeg tror, af Hellig Johannes Paul II, at ordene, dette er mit legeme, jo faktisk også altså, har nogle ægteskabelige konnotationer. Den der intime ægteskabelige enhed, og det der er mit legeme, de to ting, passer jo på en eller anden måde meget godt med hinanden. Jamen, det er nemlig fuldstændig rigtigt, at selv ægtefolks forening, at det er også på en eller anden måde noget rituelt, noget helligt. Ja, og vi siger jo simpelthen også, ægteskabet er et sakramente. Ja, det er det. Så, ja. Det er det virkelig. Ja. Så, Ja, og at ægtefællerne også skænker sit legeme til den anden. ja, lige præcis. Ja. Så derfor, det har jeg tit tænkt, der burde den ægteskabelige forening foregå foran alter. Ja, og så er der mere lavpraktiske og kulturelle og praktiske årsager til, at det gør den som regel ikke. Nej. Nej, men jeg er glad for, at I kan forstå det, for jeg har ikke rigtig tur at sige det til andre, men altså, det har jeg da tit tænkt. Ja. Det er jo også derfor, nogen taler om, at vi har alteret i kirken, og så er der alteret, man spiser middagsmad ved, og alteret i soveværelset. Er der nogen, der siger sådan? Ja, det er der nogen, der taler om. Ja. Jamen, det var det. Det er jo lige sagen. Det har jeg hørt nogle neokatekommunale. Nogen fra neokatekommunale taler om. Det var da interessant. Og det synes jeg er en smuk måde at tale om det på. Jamen, det er det. Jeg synes, det er rigtigt. Det må jeg sige. Så derhjemme taler vi om de tre altre i hjemmet. Nej, hvor smukt. Ja. Så, ja. Det har jeg aldrig hørt før, men det har jeg skrevet mig på øvrigt, fordi jamen, jeg har jo altid, eller ikke altid, siden jeg blev katolik, har jeg tænkt sådan. Ja. Netop fordi, at der frembærer man at ofre sit legeme. Ja, lige præcis. Og der bliver forenet. Ja. Jamen altså, det er jo derfor, Gud har skabt to forskellige, fordi vi skal forenes for at være som ham. Ja. Og det er derfor, det er jo derfor, at det aller sidste billede, at det er jo Jesus, ikke? Selvom det ligner en dame. Nå, det kan jeg lytter det jo ikke se. Nej. Og derfor ved jeg ikke, om vi skal snakke om det. Men ja, det er den evige udfordring ved at tale om billeder på lyd. Ja. Vi kan jo sige, at den hedder Caritas, og så kan det være, at vi kan få lagt et billede op. Ja, men det er sjovt, at den her afbildning af Kristus, som vi også talte om før, der kan godt i Hildegards afbildninger ligne en kvinde. Netop hvilke for at vise, billede tænker du på? For eksempel i Caritas, du pegede på nu. Nå ja, den der, ja. Hvor Kristus afbildes på en måde, hvor han ligner en kvinde. Jamen, det er simpelthen fordi at Kristus og kirken er forenet i et legeme. Lige præcis. Og ikke alene Kristus og kirken, men også Guds visdom, altså Sofia. Ja, Ecclesia, det har du nævnt, ja. Og Caritas, som jo også, altså kærligheden, er jo også Kristus, og det er jo også en kvinde. Så. Ja, det er jo interessant i det gamle testamente, når man læser om Guds visdom i Ordsprogenes bog 8, bliver Guds visdom også bare beskrevet som en kvinde. Ja, ikke også det der, hvor hun er med i skabelsen, er det det? Ja, og det er ret klart, at det er Kristus, det handler om. Det er jo det. Ja, tale om, at visdommen skal komme nær. Og jeg tror, det er i visdommens bog, også i Gamle Testamente, hvor det er så konkret, at en dag, der skal visdommen komme og altså, slå telt ned og tage bolig på jorden. Altså, er det rigtigt? Det er visdommens bog, sagde du? Eller hvor jeg tror, det er visdommens bog. Ja. Det er en af
de deuterokanoniske skrifter. Ja. Og dem er jeg stadig ved at lære at kende. Men, Altså, jeg har det med, jeg må indrømme, jeg har ikke sådan læst dem fra ende til anden. nej. Nej, det er jo smerten ved at være konvertit. At man, så troede man lige, at man havde læst hele Bibelen, og til, så var der lige Så er der en 7 ekstra bøger. Man bliver så sur på det. Ja. Nå, og der kommer visdommen og slår telt op. Man kan vide, om det ikke er ordet tabernakel, der er Jo, bruges der. Det det er det betyder nemlig telt. tit. Ja, nemlig. Ja, Ja, så bruger visdommen i tabernakel. Ja. I denne verden. simpelthen. Hvis ikke det er Gud, der bliver menneske, så... Mm. Eller visdom, der bliver menneske, så ved jeg ikke, hvad det er. Nu har vi talt om skabelsen, afbilledet i det billede, der bliver kaldt for kosmosmennesket. Ja. Vi har talt om, hvordan kosmos har været efter syndefaldet i det billede, som kaldes kosmos-ægget. Vi har talt om verdenshistoriens vendepunkt i det billede, der kaldes forløseren. Vi har talt om eukaristien som brudegaven. Og så er der et sidste billede, vi vil komme forbi nu. Ja, så var vi kort forbi Caritas, men den lader vi lige ligge. Men det sidste billede, vi nu vil tale om, hvad er det for et billede? Ja, Hildegard kalder det den nye himmel og den nye jord. Fordi det er jo det, der er formålet med hele frelseshistorien. At Jesus kom jo som den nye Adam, som den, der skal reparere alt det, som som Adam har ødelagt. Mm. Og det er så det, som lykkes til sidst, efter en vældig kamp imod det onde, som Hildegard også skildrer, men det har vi nok ikke tid til at snakke om i dag. Men i hvert fald, jeg kan læse op, hvad Hildegard selv... jeg først beskriver billedet. Ja. Det viser verden som 3 cirkler. Øverst ser man den treenige Gud sidde på sin tronstol. Vi ser Gud fader med sin velsignende højre hånd, med langt skæg og hvidt hår. I hans skød har han Kristus i form af lammet, det ofrede lam, og Helligånden som Helligåndens duen over hans hoved. Så det er den treenige Gud, vi har til i himlen. Mm. Og til hans højre hånd, der står Jomfru Maria, som er kronet som himlens dronning. Og på den anden side står Johannes Døber, som var den største profet i Gamle Testamentet. Mm. Så kommer den midterste cirkel, der er 3 cirkler i alt. I den midterste cirkel ser Hildegard, hvordan alle mennesker går ind til den evige frelse. Og der har hun skildret temmelig nøje sådan bestemte personer, man kan genkende. Og i den nederste ser hun så, hvordan hele naturen også bliver nyskabt, som den var i den første skabelse. Der. Og hun beskriver det så smukt. Hun skriver, efter at dommen var afsagt, ophørte lyn og torden, vinde og storme, og alt det elementerne, som var forgængeligt, svandt bort, og der indtrådte dyb ro. Og nu strålede elementerne i den klareste skønhed, som om en sort hinde var trukket bort fra dem. Jorden kendte ikke mere til ødelæggelse. Sol, måne og stjerner funklede på himlen i deres fulde stråleglans og skønhed, som de kosteligste ædelstene på gylden grund. Det var dag. Enden var kommet, hvor de vandrende tider går over i evighedens liv. Så alt det onde er væk. Og hun skriver videre. Der løfter sig jublende lovsange i den himmelske herlighed. De troende, som har været med til at opbygge det himmelske Jerusalems herlighed, vil lyse i det evige livs stråleglans, og nattens mørke vil aldrig mere sænke sig. Det er en stærk beskrivelse. Ja. Jeg bliver meget ramt af den meget korte sætning, det var dag. Ja. Jeg ved ikke lige, den gjorde et eller andet med mig, at det var det. nu bryder lyset på en eller anden måde. Det er jo et ekko af Johannes evangeliet, hvor i Kristi lidelseshistorie står der lige efter, at Judas forlader disciplenes fællesskabsmåltid og går ud for at forråde Jesus. Så skriver Johannes sætningen, det var nat. Ja, det er du faktisk ret i. Ej, det var da interessant. Ja. Og det er også en påfaldende sætning. Det rammer Ja, i hjertet. det var nat. Fordi lige i det øjeblik, hvor Kristus bliver forrådt af en af hans allernærmeste, der er det i sandheden nat.
Ikke bare i Gethsemane have, og ikke bare lige udenfor, hvor de nu fejrede påskemåltid. Nej, men det er simpelthen... Der er nat i hele kosmos. Ja, simpelthen. Men i dag, der er det dag. Ja. Fantastisk. Det er faktisk en stærk kontrast. Det kan jeg ikke huske, der stod. Nej, det havde jeg også glemt. Ja. Jeg kan godt genkende, nu du siger det her. Mm. Jeg synes også, det er meget smukt, at Hildegard ikke har glemt skaberværket i den tredje cirkel. Ja. Ja, altså hun har jo meget med skaberværk. Det er også derfor, hun skrev de naturvidenskabelige værker og så videre. Hun gik virkelig varmt ind i det, men det afspejles også i teologien jo. Mm. Det synes jeg er så dejligt. Mm. Nu kan jeg faktisk mærke sige, at det var nat, står i kapitel 13, vers 30 i Johannes evangeliet. Slå det efter, hvis man nu vil. Men det er den situation, ja, det er du beskriver. Ja, det er okay. Ja. Men det er også sådan, korsfæstelsen beskrives, ikke lige med de ord, men at der ligger sig et mørke over. Der kommer mørke, ja. Ja. Og så nu har vi været igennem vi har været igennem mange ting. Vi har været igennem hele frelseshistorien. Med et par udladelser. Ganske vist. Altså, vi har og jeg ved, at det gør ondt i dit hjerte, Kirsten, for der er så meget at tale om, når det kommer til Hildegard. Jamen, det var det. Ja. Så. Men jeg vil sige tusind tak, fordi at du vil åbne lidt af hele verden omkring Hildegard for os. Jamen, det her med stor glæde, jeg gør det. Jeg tænker, om vi skulle slutte af med at bede sammen. Ja, det vil være dejligt. I faderens, søns og helligåndens navn. Amen. Johannes Paul II. Bed for os. Hellige Benedikt. Bed for os. Hellige Hildegard, mystiker, profet og kirkelærer. Bed for os. Hellige Maria, Guds moder. Bed for os. Fader vor, du som er I himlen, hellige vorte dit navn, og kom med dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Hil dig, Maria, fuld af nåde, Herren er med dig. Velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt, Jesus. Hellige Maria, Guds moder, bed for os syndere, nu og i vor dødstime. Amen. Ære faderen, sønnen og helligånden, som det var i begyndelsen, så nu og altid, og i al evighed. Amen. I faderens, søns og helligåndens navn. Mortem tuam annunciamus Domine, et tuam resurrectionem confitemur, donec veni.